Sydfyns bedste morgenmusik. Det var Aerosmith, og her igen her med The Cool Kids. Og så er klokken blevet 6 minutter over 9. Det er efterårsferie på Sydfyn, eller kartoffelferie, som den jo hedder oprindeligt, fordi man skulle hjælpe med at grave kartofler op. I dag, der skal de fleste jo altså bare have fornøjelser, og der er masser af ting at opleve på Sydfyn. Nu har jeg fået besøg af Jeppe Rasmussen, der er akademisk medarbejder på Forsvarsmuseet Svendborg Museum. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Undskyld. Og jamen, I har jo også, jamen, I har altid masser af aktivitet, men specielt her i efterårsferien er der jo ekstra fokus på, på det, blandt andet med rundvisninger hver dag. Vi har rundvisninger der hver dag, ja, kl. 11 og kl. 1, hvor man kan komme ind og høre lidt om vores fantastiske sted. Komme ind under pigtråden, ind og stå under murene og se, hvad det var for nogle konsekvenser, det havde været fattig, hvad havde været fattig i Danmark førhen. Ja. Ja, jeg ved, I fortæller jo altså både om livet på fattiggården, men der er også fokus på sådan nogle skæbnefortællinger. Der er i høj grad fokus på skæbnefortællinger, ja, fordi ja. Det er lidt lettere sådan at forstå stedet, hvis man sådan kan komme lidt ind under huden på nogle mennesker. Så vi snakker gerne om en del af de mennesker, der har været der. Blandt andet vil vi nok snakke især i efterårsferien her om en mand, der hed Herman. Ja, fordi ja. Det er jo en af aktiviteterne, det er nærmest en lille skattejagt, ikke? Kan du ikke føre os ind i universet omkring Herman? Jo, Herman, han var født faktisk i Slesvig. Lige op til anden slesvigske krig i 1864 faktisk, og hans far var, i militæret, flyttede efterfølgende til København og kom på børnehjem ret tidligt, som 12-årig faktisk, fordi han pjekkede fra skole. Så blev han sendt til Jylland, langt væk fra familien. Lad det være en advarsel til alle unge, der lytter. Ja, præcis. Han havde det meget svært, Herman, og hele den der oplevelse der har gjort et eller andet ved ham, tror jeg. For resten af hans liv faktisk, indtil han var 93 år gammel, var han næsten uafbrudt på anstalter af forskellige slags. Altså både fattiggården i Svendborg, hvor han var i rigtig, rigtig mange år. Samlet har han sådan haft tilknytning til stedet i 63 år, men han har altså også siddet i fængsel og den slags for tiggeri faktisk, og for små tyverier og sådan noget. Ja. Hvorfor er Herman interessant? Herman er især interessant, fordi han har haft tilknytning til stedet i så lang tid, men også fordi han er lidt af en flugtkonge. Han begynder ret tidligt sådan at flygte. Altså det er sådan meget systematisk. Hver gang han kommer på fattiggården i Svendborg, så er han der et stykke tid, og så flygter han ret hurtigt efter. Ja. Faktisk især, da han sådan er for gammel til at finde arbejde. Og hvis man får arbejde, så får man nemlig lov at komme ud af fattiggården. Og eftersom Herman han er ved at være sådan lidt oppe i årene, så begynder han ofte at flygte, for det er svært for ham at finde arbejde. Han gider altså ikke rigtig være på den fattiggård. Ja. Han vil gerne ud. Ja. Og have frihed, ikke? Og I har så lavet en aktivitet, hvor man i virkeligheden jo skal hjælpe, kan man sige, fattiggårdsinspektøren med at finde Herman igen? Ja, det skal man altså, fordi Herman han er flygtet. Ja. Og man skal hjælpe fattiggårdsinspektøren med at finde ud af, hvorfor. Og også eventuelt, hvordan man skal få ham hjem igen, hvis man overhovedet skal få ham hjem igen. Ja. Herman, jeg kan sige, Herman han flygtede, sidste gang han flygtede fra fattiggården, der var han 89 år gammel faktisk. Ej, hvor vildt. Så det er virkelig, så vi kalder ham flugtkongen fra Slesvig. Men jeg tænker, det er da vildt alligevel, når han har haft så kummel et liv, at han alligevel bliver så gammel, fordi det var noget af det før tiden, at der var virkelig forskel på, hvad man havde råd til at spise, og hvor lang tid man så holdt, ikke? Ja, men det var der. Altså, Herman blev faktisk 93, ja. og døde på Svendborg fattiggård. Men noget af det, altså man kan sige, når man kommer på fattiggården, så bliver man spærret inde, ikke? Og man mister en masse rettigheder, stemmeret, man må ikke have sine børn, man må ikke gifte sig og sådan nogle ting. Ja. Men til gengæld så får man faktisk god mad på fattiggården. Og man får en varm seng at sove i, og man kommer i bad sådan rimelig regelmæssigt, altså noget oftere, end de ellers er vant til. Ja. Så på den måde, så man holder jo folk i live, om de lever. Ja, det kan diskuteres, men det bliver i hvert fald holdt i live, ikke? Og det er jo det, I gør, og specielt her i efterårsferien, altså prøver at tegne et billede af tiden ved at sætte fokus på, ja, for eksempel Hermans skæbne. Det er det lige præcis. Der er også andre skæbner end Herman, vi snakker om. Det kunne for eksempel være Peter Jørgensen, som er, ja, han er en bandit, eller var en bandit, og så Alma, som boet på fattiggården i 45 år, uafbrudt faktisk. Så vi har sådan mange forskellige skæbnefortællinger. Så når vi i dag hører om de her folk, der bliver holdt fast i kontantydelsessystemerne og lignende, så er det ikke noget nyt. Der har altid været dem, der faldt uden for systemet. Vi klarede det bare på en anden måde før tiden. Ja, det har der i den grad altid været, og de blev også fastholdt. Altså det er sådan, Herman er jo faktisk sådan en af dem, der har rejst rundt i hele landet. Altså han har set mange fattiggårde, ja. Indenfra. Og det er ikke unikt for Herman. Altså det er sådan kendetegnende i virkeligheden for de mennesker, der ligesom rammer bunden på et tidspunkt, at de lever efterfølgende mange år af deres liv, hvis ikke resten af deres liv, i sådan en omflakkende tilværelse, ikke? Og de bare rejser
står for, kigger forskellige mure, ikke? De kan også have været på Sundholm, hvor der så har været en voldgrav rundt om, en 4 meter dyb voldgrav rundt om anstalt og sådan noget. Men altså ellers rejst rundt fra sted til sted, ikke? Og det kan man altså komme ned og høre meget med her om i efterårsferien, og der er som sagt altså rundvisninger hver dag kl. 11 og 13. Og så skal jeg sige, for alle under 18, der er det ganz frei, totalt gratis. Fuldstændig gratis, yes. Ja. Og for de voksne, der er det så 50 kroner. Men når man så har løst billet, ja, så er det jo altså inklusiv rundvisning og alle de aktiviteter, der er på museet. Det er det lige præcis. En cirka en times rundvisning fra 11 til 12 og en fra 1 til 2. Og der er åben fra kl. 10 til 16 i alle dage. Og her i efterårsferien, ja, der er der altså masser af aktiviteter også til og med fredag. Det er der i hvert fald. Og så er I også gang i noget andet. Det skal vi høre om lige om lidt. Men først er det her, hvad fandt det og himlen for mig selv. Klokken er blevet 12 minutter over 9. Og jeg besøger Jeppe Rasmussen, der er akademisk medarbejder på Forsorgsmuseet Svendborg Museum. Og jamen, helt kort, så handler det jo altså om sådan et digitalt dilemmaspil, I ved at udvikle til udskolingsklasserne. Det er lige præcis rigtigt, ja. Lad mig starte med at sige, at jeg er dydmisundet. Er det ikke bare verdens sjoveste job at sidde og skulle lave sådan et spil? Altså, det er fantastisk at få lov til. Altså, min rolle i det er sådan at grave historierne frem. Ja. Så samarbejder vi med et spildesigner, altså nogle spiludviklere fra København, der hedder Triple Design, ja, som er vant til at lave historie til digital formidling. Og det er super spændende. Men det handler altså om, at man skal påtage sig rollen som indlagt på fattigården. Og det, der jo skete, var, at altså under 2. verdenskrig, der var der en del mænd, der blev opfordret til, at hvis de tog arbejde i Tyskland, så kunne de komme ud af fattigården. Og det var vel at mærke jo altså arbejde for fjenden. Det er fuldstændig rigtigt. Altså det var det er også sådan, at når man kom ind under pigtråden, ikke? Altså lige snart den der grønne port, vi har nede på stedet, lige snart den var smækket bag en, ikke? Så var man altså spærret ind. Ja. Og så var der nogle forskellige måder at komme ud på, men altså en af måderne var at finde arbejde, og det var ikke en nem adresse at finde arbejde fra. Men tyskerne, de var vildt desperate efter arbejdskraft. Og det gik altså op både for dem, der ligesom bestyrede fattigården, men ja, altså også for de indlagte, at hvis de fik arbejde i Tyskland, så fik de lov at komme ud. Så det vil sige, at nogle af de svageste, måske syge mennesker, der var på fattigården, deres eneste vej ud var at gå ned og arbejde for Nazi-Tyskland? Ja, det er sådan, vi ser det i hvert fald, sådan vi tolker, ja, det. Det er en af de eneste muligheder, det har. Det er i hvert fald en af de bedste, kan man sige, altså den nemmeste måde, ikke? Altså. Og det er jo lige præcis det, der når man ser tilbage i historien, når man siger, hvordan kunne det ske? Men når man så følger den enkelte skæbne, så kan man godt se, jamen der er jo nogle beslutninger. Så når man ser på det sådan, hvad var det, han sagde, Kurt Thorsen, bagklogskabens ulidelige klare lys, jamen så er det så simpelthen, hvorfor gjorde de dog sådan? Men det har selvfølgelig også været svært. Altså, jeg kan tage et eksempel. Altså, vi har en af dem, der sådan virkelig har taget Tyskland mange gange. Han hed Albert, og der har vi altså at gøre med en mand, som er deprimeret. Han er sådan halvparanoid, lider ind med hukommelsestab, så er han periodisk dranker, hjemløs, arbejdsløs. Altså, en psykisk og fysisk faktisk nedbrudt menneske, der kommer på fattigården. Og ikke kan få, han har ikke mulighed for, altså hver gang han får arbejde i Danmark, så bliver han fyret, fordi de ikke er tilfreds med hans, ikke? Så står han der, hov, Tyskland, det prøver jeg. Ja. Og han ender faktisk med at være i Tyskland næsten 2 år af krigen, ikke? Dernede er de åbenbart tilfreds nok med hans arbejdskraft, så han bliver ved med at tage afsted, fordi dernede får han en okay løn, ikke? Ja. Altså, forholdene er ikke fantastiske i Tyskland, slet ikke. De bliver også, altså der er de også i lejre, og maden er forfærdelig, og de skal passe meget på, hvad de siger, ikke også? Der må egentlig ikke omgå sådan den tyske befolkning ret meget, slet ikke tyske kvinder. Nej. Men de får løn, ikke? De kan sende nogle penge hjem. Så de har noget på lommen, når de kommer hjem, ikke? Og det kan jo holde dem ude af anstalterne, ikke? Det kan holde dem væk fra pigtråden og murene og rettighedstabene, ikke? Så. Og det, jeg kan godt se dilemmaet for mig, det her med, når maven skriger af sult, skal man så holde på sin værdi, eller skal man få noget mad i maven? Ja, det er jo det, ikke? Og der vælger de fleste jo nok at få noget mad i maven, ikke? Så der er kommet mange desperate mennesker til Svendborg Fattigård, ikke? Og banket på porten, og så lige så snart, at de er med det, ikke? Så begynder de at lede efter en vej ud, ikke? Så vil de gerne have friheden tilbage. Hvornår forventer I at have det her spil klar? 1. december. 1. december? Yes. Og bliver det så testet her på Sydfyn først, eller bliver det bare til hele Danmark på samme tid? Faktisk så har vi her i løbet af september og oktober vi har 20 udskolingsklasser fra Svendborg Kommune til at hjælpe os med at teste og komme med input. Altså hjælpe os med at gøre spillet så godt som muligt. Ja. Jeg skal lige sige, at I jo også nede på museet faktisk har en udstilling om det her. Den hedder Klienter til Nazi-Tyskland.
Og det går ud på lidt af det samme, det her med, hvad det var, der skete dengang under krigen. Ja, lige præcis. Altså, der har vi udvalgt sådan 5 skæbner, og så skrevet deres historier, ikke også? Så det er det, der hænger. Så man kan komme ind faktisk i den gang, hvor de her mænd har boet, og stå, altså det samme sted, ikke? Ja. Stille sine fødder ned i jorden, det samme sted, hvor de ligesom har stået og grublet over de her, skal jeg egentlig gøre det her, ikke? Hvad får jeg ud af det? Hvad sker der, hvis jeg tager til Tyskland? Og så kan man stå der og glæde sig over, at det ikke er en selv, men det bare er et dilemma, der er stillet op. Ja, det kan jeg. Jeppe Tiden Løber, Jeppe Rasmussen, akademisk medarbejder ved Forsvarsmuseet Svendborg Museum. Det er en fornøjelse, jeg skal lige sige, at jeg er altså åben nede på museet her i efterårsferien med masser af aktiviteter, der er ganske gratis for alle under 18 og 50 kroner for voksne. Og jo altså rundvisning kl. 11 og 13, men der er åben på museet mellem kl. 10 og 16 hver dag her i hele efterårsferien. Det var en fornøjelse. Held og lykke med spillet. Vi glæder os til at høre mere om det. Mange tak. Tak skal du have.